Ny mini-update i Fortnite. Hvad er der allerede en cutscene? Det er spændt. Det den har set, den var nede ved... Ja, Stealthy. Og der er secret skinnet med et kæmpe hoved. The Predator. Okay, så er der nogle quests. Man skal deal damage, når thermal er aktiv. Aktiv, når man er Predator, så får man et rap. Være i nærheden af en i 30 sekunder, mens man... For 10 meter, mens man er Predator. Og så skal man have skinnet på, og så skal man besøge et eller andet sted. Og så skal man complete en bounty. Og skaffe et legendary våben, eller sjældnere, og man skal nakke ham. Okay. Det bliver nok svært at klare alle sammen, fordi... Ja, jeg kan ud fra, at der lander ret mange derop. Predator, simpelthen. Kan man så se ham herinde? Battle Pass, det er ikke... Nej, hvor er det med det her? Nej, det er ikke... Hvor er det, jeg prøver... Nej, nej. Der! Her kan man se ham. Her! Ja, det var det, jeg prøvede på. Okay. Der er han simpelthen... Skal man defeat ham, så får man ham. Og han er... Ej, lidt stor hoved, synes jeg. Det der er et monster. Og en backbling. Og nogle... Nå, det er noget build-in emote, som man kan tage hjelmen af. Fordi det vil han meget pænere af. Yes. Og så emote. Wait, det er legend... jeg har sådan en... Det er legendary pickaxe. Det må da være første gang nogensinde. Jeg kunne få, at den virker kun sammen med ham her. Vil jeg skyde på? Jeg ved det ikke. Og så er det rap. Det er meget clean, stille over. Det er ikke sådan noget, altså. Noget spændende. En dårlig undskyldning. Bare lige... Jeg er skadet. Jeg har sådan en tendens til at bide lidt i min negle, fordi det har jeg ikke lært at stoppe med, selvom jeg er 24 år. Så jeg har bidt lidt for meget min negle, og nu er min ene finger lidt øm. Og det er muligvis den finger, jeg bruger til at trykke på musen med. Så jeg skal ikke trykke for hårdt. Men det er ikke altid, at jeg kan sådan administrere det, hvis nu er en shotgun fejl. Så går jeg og tænker, at jeg skal trykke hurtigere end egentlig skal. Ja. Nå, vi tager det op og kigger. Der er en Predator her. Ej, det er så et stort hoved. Prøv lige at stå stille. Ja, lidt hoved har han da i hvert fald. Men noget med, at man skulle kunne blive usynlig med sådan med den der ting, han har. Så det er lidt spændende. En gang Predator, er det en film eller hvad? Eller er det en serie? Eller hvad er det? Eller er det bare et eller andet... Ej, det må være noget af de her... Ej, der er stået fra. Gået fra. Eller hvad? Jeg ved det rigtigt. Mit bud vil være, at det er taget et eller andet sted fra. Det der plejer aldrig folk i Stealthy. Nu er der rigtig mange. Og jeg skal defeat ham. Jeg ved ikke engang, hvor han spawner henne. Jo, jeg skal poppe mit big shield. Han får jeg lov til det. Der er ikke match. Hvor han er der? På søndag. Nej, det er ham skal han ikke. Jeg har den nakket ham nu. Tror jeg bare han ikke her? Han er død. Jeg tror han er blevet nakket. Fuck, der er mange mennesker. Fuck, der er mange mennesker. Han er der, han er usynlig. Jeg fik ham! Åh, ja! Ja. Giv mig harpunen. Giv mig, yes. Okay, det var hurtigt jeg fik ham. Hvordan fungerer det her? Vi bruger den. Så er han bare usynlig. Det ser slet ikke mærkeligt ud. Og så går jeg ud fra, at jeg skifter over på et våben. Så skifter jeg tilbage igen. Okay. Og han dropper to af dem her. Det er først nu, jeg ser det. Okay. Jeg skal ikke dø. Jeg skal væk. Jeg skal ikke miste. Han har lige fået den. Ja. Sorry. Jo, måske. Nej, det er det ikke. Jo, måske er det. Så bare sådan en random væg. Sådan, ja. Okay. Hvor fanden satte den AI sådan en væg der? Det forstår jeg ikke. Thermal. Hvad er thermal? Er det her thermal? Det er det vel næsten. Og der kan man ikke deal damage imens. Hvad fanden betyder det? Jeg forstår ikke helt questene. Men jeg går ud fra, at nu har jeg det her, så næste game får jeg skinnet på, og så skal jeg være inden... Han droppede ikke andet end dem her, vel? Nej, det gør han ikke. Okay. I don't know. Vi finder nok ud af det. Nu går jeg ud og fisker.
ikke andet med den, vel? Man kan ikke højreklik. Nej, jeg tror kun, du kan blive synlig med den. Men det er altså også okay strong, tænker jeg. Til at være sneaky sneaky. Men noget, jeg kan klare nu her, som så ikke... Nej, jeg skal gøre alt muligt som... Jo, kan lægge den lidt til et våben. Er det ikke et våben, det her, eller hvad? Det er det ikke, for den kan ikke skyde. Okay. Kan man blive syg? Åh, oh, det kan gå galt, det her. Det kan... Nå, okay, sandtolden længere tilbage. Okay. Det kan de så åbenbart, det vidste jeg ikke. Hvis jeg nu går sådan her... Kæft, ja. Nej, der opdagede mig. Nej, det virker ikke. Okay, væk. Det virkede ikke. Åh, oh, shit. Okay. Det var en fejl, det her. Dum idé. Nok den værste, jeg har fået længe. Så, ja. Yeah. Den virker ikke mod AIS. Der har jeg lige testet i. Lavet en træn for holdet og testet. Så nu ved vi det. Så, ja. Lad os prøve det. Han døde til AIS. Nø. Det er da også så heldigt. Så looter jeg. Man kan godt loot imens. Okay. Kan man åbne kister imens? Det kan jeg ikke se. Kan jeg skifte våben imens? Altså, det er dumt, hvad det laver. Selvfølgelig kan jeg ikke det. Åh, nej, det var... Nej, undskyld! Undskyld! Åh, nej, undskyld! Ej, så programmet bedre. Hoha! Det kunne gå rigtig... Okay. Okay, han kunne ikke se mig. Ja, han kunne nok... Jeg tror ikke, han tænkte over, jeg var der. Det er meget griner nej, som det her. Det er... Approved. Hvad så? Okay. Bruger den sammen med dem her. Det kan man godt. Okay. Så kan de nok se effekten også. Så det er ikke, hvor smart det er, men altså... Det er den mulighed. Åh, oh, nej. Det er synd. Også selvom den... Også, det er også lidt synd for den, at den ligesom er fanget på en pind. Eller på et bræt. Eller sådan, den ikke har noget vand. Den er væk. Nej, den ligger ikke i vand! Ej, det er uheldigt. Okay. Nå, kom, så ved jeg, det er det. Kom, begynder at blinke. Ah, okay. Og så blinker den lidt, og så stopper den. Okay, og så stopper den helt stille. Det skal man lige være opmærksom på. Så man kan godt... Hvis en, der har sådan for øjet på en, mens man kan nok godt se en lidt, så er der sådan en chance for, at man kan blive sniped. Det skal man lige være opmærksom på. Okay, prøv lige noget andet. Vi skal også ned her. Jeg skal... Hvad er det, jeg laver? Jeg vil sætte en bouncer, så glemmer jeg at sætte bounceren. Hvad er det her gang i? Det kan han ikke. Hvis jeg kunne ramme det bedre, ikke, så havde det været perfekt. Ja, okay. Vi er getting in. Det er kun chopper. god start. Kongestart. Nu skal jeg så have kæmpe skin på, jeg ikke kan se en skid med. Men... Ej, det er... Det virker som meget griner nice, det her. Skal vi lige have en lille... Ej. Det er vel. Jeg vil lige sådan her, og så lige slå et slag golf. Eller putte. Potte, hvad hedder det? Ah, det var ikke lige det bedste slag. Nå, okay. God start. Okay, det virker ikke som om folk, de lige har fundet ud af, at man, altså, det ligner, altså, det kan også godt være, det var mig. Okay, der fik jeg da en masse ting. Nå, det var nogle challenges for, nogle styles til hende der. Okay. Okay, der har jeg med skal på. Backblink, vi tager bare det her af, tænker jeg, fordi vi får noget, der passer til lige om lidt. Vi tager bare lige noget, sådan noget simpelt noget på. Vi tager en scythe på, gør vi sgu. Det er langt, jeg har brugt den. Og så noget simpelt noget her også. Thermal, det forstår jeg stadig ikke meningen med. Nåååå, skal jeg spise thermal fisk? Jeg tror, jeg skal spise thermal fisk. Det giver mening. Det gør det ikke, men jeg tror, det er det, jeg skal. Okay, så lander vi Hunters. Fanden, jeg ved ikke noget guldur med det der. Det gør jeg bare ikke. Nå, okay. Det var for en, der er Predators Apartment. Men jeg læste godt noget med i starten af sæsonen, at alle de her bygninger i Hunters Haven, at det her ligesom, at det skulle have noget at gøre med de forskellige karakterer. Sådan at Lexa, hun er derinde. Så skulle der være en, der var ham derovre derovrefra, og så en fra en, der var i Dirty, og sådan, at de har hver sin plads, og så manglede der så en, som så nok er ham her. Men hvis jeg så havde lagt mærke til, hvad for en det var, der manglede, så havde det jo været lækkert. Vi tager den her op. Det må være den der op i bjergene.
Det er det sikkert ikke. Men... Ej, der er jo den allerede. Du har den her, sådan. Den er vundet. Den er vundet. Easy win, easy life. Den er vundet. Ej. Jeg har slet ikke set. Overhovedet ikke set. Nå, okay. Jeg fik et eller andet der. Hvad var det? Det var emoten, tror jeg. Ja, jeg tror jeg. Husk ham der. Han står stille, du har. Han sidder faktisk fast i den stol der. Det er også træls. Og nu skal du ikke prøve det samme, jo. nej. Hvad fanden er det, der sker? Sådan, first try. Vi tager lige... Hvad er det, jeg klarer der? Nå, okay. Så en... Okay, super. Så den der hans item... Det talte ikke som et våben, men en fisk talte som et våben. Jamen, jeg tager det der med. Okay, jeg kan måske lige tage hans ansigt af. Det kan jeg så bare ikke se forskellen på. Nu gør vi det lige alligevel. Ikke snipe mig. Du er langsom, mate. Så kan jeg jo se rigtig meget forskel. Men det kan være, at det er mere skræmmende for dem, der kommer imod. I don't know. Jeg fanger mange vilde fisk. Det er da helt vildt. Altså, det kan jeg ikke klage over, vel, men det er jo lige det, jeg mangler lige nu. Wait. Target spotted. Target laser. Target absolutely laser. Kom nu tilbage. Ikke være sådan der, tak. Det må tælle. Ellers så er jeg ingen idé, hvad fanden den challenge betyder. Jo, okay. Jeg behøver ikke fisk mere. Det hører jeg også nu, når jeg brugte ham lidt. Han er endnu en af de der, ligesom Iron Man og sådan, der bare larmer af helvede til nye løber. Hvilket, det synes jeg, det er lidt ærgerligt. Jeg lige får en bounty ved dig. Thank you. Wait, er det ikke engang ham, der her? Han skal bare farme, eller hvad? Han skulle bare farme. Jeg er ude for, at det var ham. Prøv en guldtag. Jeg kommer til at fortryde det, men nu tager jeg den med. Var det ikke ham? Det var ikke ham. Og det er også en Predator. Predator jagter Predator. Så kan jeg bare rip. Nej, jeg fik ikke sur. Den skader jo ingenting. Så fik vi klaret den. Kæft, det går da godt nu. Mangler vi faktisk kun at være i nærheden. Så hvis vi finder en, der kan sidde og gemme sig ved siden af ham, så har vi faktisk klaret alt. Okay. Så hvis vi bare løber lidt rundt, og han prøver at jagte mig. Ja. Hvordan? Easy. Tak. Min ven. Hvor er du henne? Bytte. Au. Hvorfor han rammer så godt med den shotgun der? Det er da pisse idéerne. Ja, okay. Jeg er tæske her med. Hvor kan jeg krybe? Det. Jeg tager lige noget liv, men Rift, så må du komme med. Kom. Det bliver hyggeligt. Så kan vi altså Rift igen for at få lidt mere liv, hvis den der. Kæft, altså, han er ikke en gamer, men han rammer fandme godt med sin shotgun. Det må man sige. Hvor er det værd? Kom med. Jamen, var det det værd? Det var det nok ikke, nej. Så tager vi lagmand også. Håhæ. Det er min lama. Hvad laver du? Og han tanker på. Ah. Hvad skal han dog med den der? Han vil meget gerne ud og køre den bil der. Så han ikke har noget match som det? Ja, okay. Oh, fuck, Maniac. Jeg kan også være en maniac.
så har jeg faktisk meget raw heal. Hvilket... Det kunne da være lækkert, hvis jeg havde det. Slut den sløb tog det. Nej, det kan jeg nok ikke rigtigt. Jo, fuck it. Det er dumt det her, tror jeg, men jeg vil gerne lige have noget liv. Åh, det er rigtig dumt det her. Nej, det er ikke engang godt. Ah, den virker ikke, den der. Nej, det er ikke godt. Åh, jeg er sikker på, at det er det. Ej, oh my god, snydt. Der med kæt. Nej. Det skulle jeg have taget i stedet for. Ja, lad os se. Nej, jeg nåede ikke reset. Oh. Ej, hvorfor er det sådan en scam flip truck? Det er da forfærdeligt. Nå, okay. Ej, en anden plads, det er også okay. Hvis jeg ser det medkit noget før, så gå efter medkittet i stedet for at hoppe ud efter et sløbtøj, der ikke virkede, så har det været meget nemmere. Men, vi fik en masse. Vi equiver helt lortet. Die to all. Den her, den er egentlig rigtig grim. Nå, nu bruger vi den alligevel. Og den her, jeg går ud, ja, den virker kun sammen med ham her, hvilket er lidt ærgerligt. Men så igen, for en lidt der pickaxe. Lidt fesen. Åh, okay, den ser, okay, det ser fedt ud, når man rammer folk, så det er sådan helt rødt. Tjum. Nå. Okay, det er hot drop. Det bliver rigtig godt. Men nu behøver jeg ikke, sidste gang, der ville jeg meget gerne have ham. Men meget gerne med den, der nakkede ham. Nu er det lige meget. Nu skal jeg bare overleve, og så... Nej. Og se, når man fejler ned. Det er backblink. Nå. Ja, hvor fanden kom jeg fra? Åh, jeg bliver sådan administreret. Nu behøver jeg ikke at nakke ham, så nu kan jeg godt lande lidt mere sikkert. Fuck, der er mange. Og så bare få det der ting der, for den, altså i løbet af... Ja, jeg behøver ikke at nakke ham, men kort sagt. Jeg ved ikke, om jeg prøver at gøre det mere. Den. Jeg får en dårlig landing, fordi jeg leger mig bag. Nå, ja, hvor lander man henne så? Der er allerede en her. Vi går lige herind så. Åben. Ej, det er medkit. Det kunne jeg godt have brugt. Du kan ikke pushe ud, vel? Godt. Det kunne jeg godt have brugt sidste game. Oh, han har den. Ja, men man er lidt fucked bagefter. Ja, ja. Det er rart nok at vide, inden man går i gang, kan man sige. At, jamen, så har vi den. Okay, så burde jeg ikke gå derind af 50-50. Nu har vi den her. Og der var den her poon, jeg også kunne have brugt i sidste game til at fiske medkit ud med, og et medkit mere. Spillet mobber mig. Jeg siger det bare. Gør bare sådan der, så der. Getting in. Stikker han af igen. Ja, han er. Hvor fanden er han inde? Og der. Det. Okay. Jeg tror, den gik ned. Okay, jeg kan stadig ikke finde ud af lyde efter det her spil, og det har været så, ellers været herude længe, kan man sige, så... Ja, hvad er det, jeg har i mit inventory? Det er lidt spændende, det synes jeg også... Er du klar? Da-da-da-dan... Hvor blev han af? Man kan stadig åbne døre, man kan stadig loote, kan I møde det? Kan I ikke? Det... Okay. Åh nej, AI's thermal vision. Not again! De var faktisk lige ved at få mig dræbt sidste gang, det var virkelig voldsomt. Og så læste de skulle vist blive fjernet fra arena, hvilket det er nok meget lækker, når man spiller arena. Men lad nu være, jeg er lige ved at nakke dem der, for så de kan jeg trælle til lige om lidt. Sådan. Er du da sød at lade være? Se mig! Please ikke se mig. Det kunne være rigtig lækkert. Så kunne jeg lige... Hvor man kan få nogle dumme snipes på folk med det her. Oh, okay. Det er så sniped. Please, ikke spot mig. Ah, han ser mig. Ah, han kan godt se mig. Okay. Ah, nej! Okay, man er meget, meget udsat, når man bruger den. Okay. Ah, det er den første, der sådan opdagede mig mens. Ej, det er ærgerligt. Okay, så man kan godt se. Men jeg er ikke rigtig på... Jeg prøvede at nakke med den. Det var jeg ham der, der var oppe i stealthy. Men det er som han brugte den, og så forsvandt med det samme. Men det film bliver skudt på. Det går godt, hvad det er. Ellers så prøver han skidthold til et våben. Jeg ved ikke, om den forbliver. Åh, det er ærgerligt, at det ikke virkede. Man er lidt, og man bruger den.
Man skal være lidt forsigtig, som I kan se der. Fordi jeg lige så snart jeg blev skudt én gang, så prøvede jeg at skifte min shotgun, eller min skar, bare på at bygge. Og så var jeg død, fordi man kan godt helt sekund, at man kan gøre noget, og der kan man nok blive beamet meget, hvis man er blevet spottet. Så man skal være lidt... Jeg skulle måske sneake, så jeg ikke havde hørt mig. Det kan være, at han kunne høre mig, fordi jeg løb. Det for at skræmme folk, tager den her af, og så vi kan ikke se nogen forskel. Jo, man kan lige se panden der, den forsvinder. Ah, minimalt. Det er nok mere, når man kommer, altså, man kæmper mod, at man godt kan se, der er en lille forskel. Om han har en mask på, eller om han har det grimme ansigt. Jamen, jeg kan mærke det på, men jeg er ikke sådan super high. Altså, det der invisibility noget, det er mega fedt. Men altså, skinnet her, udover det er fedt ved det skin, det er, når man flyver, og man gør sådan med det backbling her. Det er, altså, det er konge. Det er sådan noget, det kunne jeg sidde og... Ja, det... Nej, jeg skal måske bare gøre sådan her, så der er med råd. Der er styrt, for ellers så går det ikke. Det er mega fedt, men ellers så synes jeg, skinnet det er sådan lidt meh. Og ligesom resten af ballpasset, det er sådan lidt meh. Så... Ja, det kunne være federe. Det kunne det da. Fuck, der er mange mennesker. Holy shit. Hehe. Wow. Bare fordi jeg får dig til at falde, så behøver du ikke gøre sådan der mumma. Ah, nej, en bedre shotgun end mig kan gøre. Det havde han i hvert fald. Åh nej. Not now! Ja, yeah, super. Så lad det være. Der gjorde min tech faktisk stemmes. Det havde jeg ikke, der kan jeg ikke til klage mig over den. Så han der overlevede. Huh. Wait, er det Mr. Man, jeg kan høre noget? Er dig, jeg tramper usynligt? Det tror jeg nok lige der. Hvor fanden er du henne nu? Ja, okay. Så nu stille! Der er der hop! Kæft, han er irriterende! Sådan. Det er nok fordi, han er usynlig meget af tiden, så folk kan ikke rigtig finde ham. Han er også pisse irriterende at slå der hopper hele tiden. Det er sgu fugen. Når der er en, der har en bounty på mig, så prøv at finde mig. Og der er det lige at finde ud af, hvem du er. Fordi så kan jeg da et lille magic trick, det kan jeg da godt fortælle dig. Et er lige her på hovedet af ærmet. Lol, det er sjovt, fordi det er ærmer. Ahahahaha. Det kæder mig. Ikke se mig, ikke se mig. Han kan ikke se i mig. Så vi går denne her vej. Sæt os ind i den her bus, kan jeg se dig? Nej! Ah! Hvad er man godt det der? Ikke first try selvfølgelig. Shit. Hvorfor har han så god en ping? Jeg ved godt, i anden gang, omgang der holdt jeg den ikke. Oh my god. Men stadigvæk, jeg kan bare tage den på first try. Jeg hader det. Tog du den der med? Eller lod han den ligge? Nu tænker jeg over det. Jeg håber for, at man tog den med. Godt move. Der er jo ikke ham. Jeg er ikke sikker på, hvor det er okay. Så lad mig jagte mig sådan. Det er jo min lane. Hvis han står oven i det her, så kan jeg ikke se ham. What the fuck? Børn ramte det ikke. Hey, dommer. Dommer. Giv mig. Ja. Fuck dem. Jeg vælger den her, for så kan jeg simpelthen snige mig væk fra en af sniperen på ryggen. Det tror jeg mere på. Hvorfor er den skyder igennem alt jeg har? Jeg kan ikke ramme ham. Det var det samme igen før, hvor jeg kunne ikke ramme ham. Det giver altså hat mening. Så er der lige på ham. Flere gange. Ellers er jeg bare rigtig dårligt. Det virker bare mærkeligt. Det går bare meget lidt dårligt. Det er det måske, men det virker mystisk. Jeg synes, det var lige på ham flere gange, hvor den så ikke registrerede skuddet.
Ja, det er en lidt ærgerlig en at slutte på, det er det der. Men altså, det er da gået meget godt. Jeg kan ikke klage over det. Hvis man tænker på, at jeg ikke er bedre end jeg er, så har jeg da fået startet. Det er ærgerligt, jeg ikke startede ud at slutte af med den. Det første game. Men der er en dag, der så døde jeg op sporen. Anden plads, 9. plads. Ja, det er fint nok. Det er godkendt. Det er meget sjovt den nye der. Man skal lige vende sig til den og huske, at man altså er meget udsat, når man bruger den. Men til at lå lidt rundt med, så er den meget grineren. Så ja, den er approved, synes jeg. Og det er backblinket også. Skinnet. Ja. Alt passet. Ja. Lad os håbe på noget bedre næste sæson. Men hvis du vil lide den video, så vil jeg gerne like og abonnere på kanalen. Så kan du få pris på. Så må du have en rigtig god dag. Bye.